Nu skal det som sagt handle om inklusion, målet om at inkludere alle børn i folkeskolen. Det nærmer sig, viser tal fra Undervisningsministeriet. Ifølge Jyllandsposten så fik 5,2% af alle elever i folkeskolen sidste år specialundervisning. Målet er, at man skal nå ned på kun 4% af eleverne, der skal have specialundervisning. Men hvor langt kan man egentlig komme ned? Hvor meget kan og skal en almindelig folkeskoleklasse kunne rumme? Morten Boas i Dyssegård nord for København. Godmorgen. Godmorgen. Du har en 10-årig søn, der lider af autisme, og han går for tiden i en privatskole, men først efter I havde opsøgt jeres egen lokale folkeskole. Hvad var din oplevelse af folkeskolen? Kunne folkeskolen rumme din søn? Når man taler om autisme, må man også tale om, hvordan det skal behandles. Da vores dreng blev diagnosticeret, der undersøgte vi rigtig, rigtig meget, hvilke metoder man kunne bruge. Så da han så kom i skolealderen, så var vi også meget godt klædt på i forhold til metoder. Så vi var selvfølgelig spændte på at høre, hvad den lokale folkeskole de kunne tilbyde af metoder i forhold til vores dreng, og i forhold til, hvordan metoderne kan hjælpe med at nedbringe hans symptomer på autisme. Ikke? Men de kunne ikke nævne nogen metoder overhovedet. De havde et tilbud om specialundervisning, men de kunne ikke redegøre for, hvordan det kunne hjælpe ham og nedbringe hans autisme. Det er sådan, i forhold til autisme, at der findes nogle metoder, som er meget veldokumenteret, og de er bare ikke særlig udbredt i Danmark. Det er noget, der hedder adfærdsanalyse, ABA, det er simpelthen en universitetsuddannelse, og det er det i masser af lande. Men Danmark er et punkt på landkortet, hvor man simpelthen ikke kan studere adfærdsanalyse, og dermed så er det også utroligt vanskeligt at få behandlet sit barn i Danmark. Men så er det måske også meget at forvente, at folkeskolen stiller med netop den type. Det er rigtigt, og det var så også tilfældet med den her folkeskole, og derfor måtte vi også vælge noget andet. Vi spurgte folkeskolen, om vi måtte have lov til at være med til at vejlede den støtte, som skulle arbejde med min søn, men det havde de altså ikke mulighed for. Så vi kontaktede så en privatskole, som synes det lød spændende. Og der går min søn så i dag. Og den støtte har via adfærdsanalyse fået undervist min søn i sociale kompetencer og så videre, så han kan følge den almindelige undervisning, og så faktisk stort set alle hans symptomer på autisme, de er forsvundet. Hvad er det så for en støtte, han får på privatskolen? Jamen, det handler om at bruge metoder, som har en dokumenterbar effekt på autisme. Og det består i høj grad af ros, eller struktureret ros. Så hvor andre børn, som måske forstyrrer i timen, de får nogle irettesættelser, og de får noget skæld ud, og de ryger måske uden for døren. Så hvis man har virkelig svært ved at lære sådan nogle ting, men så virker irettesættelser ikke. Man roser. En metode er for eksempel, at støtten hver 4. minut roser drengen for at sidde pænt på stolen. Så han hele tiden bliver opmærksom på, hvad det er, han gør rigtigt. Så han kan søge det, han gør rigtigt. Ikke? Det lader til, når vi har talt med forskellige folk her hen over morgenen, at langt de fleste er enige om, at inklusion er bedst for børn. Altså at børn selv med specielle behov kan komme til at gå i en normal klasse. Men har en specialklasse og specialundervisning og en ekstra konsulent på ikke været lige så godt for din søn? Jamen, hvis man ser på forskningen, så viser forskningen, at specialmiljøer, de er ikke særlig gode til at løfte børnenes funktionsniveau. Når børnene ikke kan spejle sig i normal adfærd, jamen så kan de heller ikke udvikle normal adfærd. Det siger egentlig sig selv. Hvis der er en lærer per 2 barn i en specialklasse, så er det utroligt svært for børnene at lære at være selvstændige og arbejde under de krav, som alle andre mennesker de arbejder under. Så det, der er enighed om, at inklusion, det er det bedste. Spørgsmålet er så bare, når børnene er inkluderet, hvordan får de så den læring, de har behov for? Og der kan man sige, der er de danske lærere, de er slet ikke klædt på til det.
I og med, at man ikke kan studere ABA eller adfærdsanalyse i Danmark, jamen så er der ikke noget fagligt grundlag for, at lærerne de kan løfte kompetencerne for de her børn. Så det er utrolig vanskeligt. Det er. Nu går det rigtig meget fremad med at inkludere børn med specielle behov. Hvad skulle der til sådan for, at jeres søn rent faktisk kunne så starte i en folkeskole? Altså man kan sige, nu for min søns vedkommende, der er hans niveau blevet løftet så meget, så han er meget, meget tæt på at være helt normalt fungerende. Så for hans vedkommende, der vil vi nok bare lade ham fortsætte på privatskolen, fordi der har han sine venner og sine omgangskreds, og han er glad for at være der. Men man må begynde at arbejde med metoder. Man bliver nødt til at se på, hvad er der af forskningsmæssig dokumentation og evidens for, hvad der virker over for autisme eller andre tilsvarende lidelser. Og så skal man selvfølgelig bruge det. Og sådan lød det fra Morten Boas, forældre til en søn med autisme. Vi har også lagt den ud på Facebook, og der har vi fået en kommentar fra Line Sandahl Løndal. Hun skriver, på vej til arbejde hørte jeg jeres indslag om inklusion, hvor I havde formanden for forældre og skole til at udtale sig. Jeg synes, der er noget, hun helt har misforstået, når hun siger, at vi som forældre bare gerne vil have, at vores børn er normale, og derfor vil gerne have dem i den lokale skole. Som forældre vil vi gerne have, at vores børn trives, og det er slet ikke alle, der gør det i den lokale skole, hvilket med den nye reform formentlig bliver mindre. Børn bliver ikke normale af at gå i den normale skole. Tallene er ikke nødvendigvis positive, da de kun siger noget om en fysisk inklusion. Det her det er i hvert fald en debat, der vil fortsætte. Jeg håber, at de får alle sammen en rigtig god fredag. Lige om lidt, så er der Millionærklubben, og når klokken bliver 10.05, så står den altså på Forfra med Jeppesen, hvor i dagens gæst, det er Ahmed Akkari. Nu er klokken 9.